Velkommen i Movie House. Tak for det, Titian. Fly Me to the Moon er en ny film med Scarlett Johansson og Channing Tatum, der foregår under den kolde krig, og rumkapløbet er i gang. Russerne eller amerikanerne, hvem kommer først til månen? NASA needs a marketing specialist, and you are the very best. Excuse me? What are you doing here? I tracked you down because I felt we had a connection. What? I'm joking. I work here now to sell the moon. No go for launch. If you fake this mission, every single thing that we have sacrificed will have been for nothing. Man hyrer en markedsføringsdirektør ved Scarlett Johansson, og overfor hende står der ingeniøren, astronauten, der gerne vil bringe mandskabet sikkert til månen. Markedsføring eller sikkerhed? Det kommer der rigtig meget ballade ud af. Og en flørt. Skøn romantik med masser af udfordringer med to dejlige hovedroller. Glæd jer til at se den. Vi ses i Movie House. Deadpool. Superheltefilmen. Normalt ikke noget for mig, men den her, den er sjov, underholdende, spændende og kører på fuld fart derudad. Og så er den faktisk også politisk ukorrekt. Også det. Og det er jo meget rart. Oh. Whiskey dick of the claws. It's quite common in Wolverines over 40. You don't want this. Unless you want to take a deep breath through your fucking forehead, I suggest you reconsider. Men her sker der bare det, at Deadpool og Wolverine, de to helte, skal kæmpe mod det onde. Og det gør de med replikker, som får mig til at grine. Det vækker faktisk minder lidt om den måde, James Bond går i krig på, han er sagt. En gentleman, der altid har en replik klar. Det samme har de her to virkelig underholdende replikker. Jeg føler mig underholdt, og det er ikke bare deadpan action. De er super god underholdning. Jeg kan varmt anbefale. Læn jer tilbage, så ses vi i Movie House. I'm about to lose everything that I've ever cared about. I don't know anything about saving worlds. But you do. Trust me, kid, I'm no hero. You were an X-Man. You were the X-Man. Og så kunne jeg egentlig godt tænke mig at spørge dig, Tatian. Hvad kan du godt lide ved at gå i biografen? Jeg kan godt lide at samle familien på tværs af aldre og se filmen, som vi kan diskutere, som appellerer til alle, både store og små, og som vi kan tale om bagefter. Og det må der to, hele to af i biografen i øjeblikket, fordi verdens to førende animationshuse. Illumination, fransk skal det være, fint er det, der er købt op af Hollywood, fordi de er verdensmestre. Og Pixar, som vi alle sammen kender, har lavet to film, nemlig Inderst Inde 2, som fylder biograferne i øjeblikket, og Kruser med mig 4, men det er ikke noget dårligt, at det er en 4, fordi den er bedre end de tre første. Så den kan I gå ind og se. Værsgo, Britney. Jeg kan da ikke sige, at jeg hedder Britney. Det vil være lyve. Hvorfor kan du ikke være mere som din søster Edith? Hun lyver hele tiden. Nej, jeg gør ikke. Se, se, hun lyver lige nu. Og gør det smukt, må jeg sige. Orange? Hvem har gjort pulten orange? Ser jeg orange ud? Jeg har ikke rørt den. Orange er ikke min farve. Det var ikke mig. Hej med jer. Ja. Hold op. Jeg er bekymring. Hvor må jeg lægge mine ting? En ny følelse. Wow. Åh, det må jo undskylde. Vi ville bare så gerne gøre et rigtig godt indtryk. Hey, hvad mener du med vi? Disney Pixar's inderst. Hvad er det, der er så fint ved at gå ind og se de her film, spurgte en midalderne herre mig op på cykelturen i morges? Det er det simple, at de byder på noget, både for de voksne og for børnene. Man har en fest, man har noget at tale om, når man går hjem, og ja, beriget sådan kan man altså forlade biografen efter en god dag. Sammen familien, og vi ses i Movie House. Velkommen. Run. Aliens er en fuldstændig vild film. Jeg husker den første, jeg så den tilbage i tiden, hvor jeg nok må sige, det var den første film, hvor jeg var nødt til at forlade biografen. Så angstfyldt var den. Jeg var skræmt for videresalds. Nu tager de Ridley Scotts film op igen fra den gang og indspiller den på ny. Det er en film med de samme virkemidler, men alligevel på en ny måde. Altså, man kan jo undre sig over, hvordan folk
finder stor fornøjelse i at få skræmt livet ud af sig selv. Men dem, vi ser forlade biografen efter at se filmen, virker forløst og i balance og har lyst til at gå ind igen. Så hvis du er en af dem, så gå ind og se Aliens. Glæd dig til efterårets store danske film Mørkeland, som er efterfølgende af den succesfulde Kongekabalen. Ja, det er Niels Krause-Kjær, der har skrevet både Kongekabalen og Mørkeland. Nu kommer den igen med Anders W. Bertelsen i hovedrollen, og det evigt spændende tema om den fjerde statsmagt over for den enige statsmagt, nemlig journalistikken og medierne, der afslører magthavernes hemmeligheder og måske ugerninger. Ulrik, lad være at skrive den historie. Det er ikke det værd. Det er noget, vi har brug for, og det er en god udfordring at diskutere det nu, hvor social media brager afsted med fake news. Vi kan love, at det er en spændende film. Vi har set den. Ind og se. Vi ses i Movie House.